Hallo i Norman. Vi behøver hjælp. For snart skal Legoland åbne for sæsonen. Derfor er alle hernede, store og små. Ja, i fuld aktivitet med forskellige forberedelser. Men nu er det altså fuldstændig katastrofe. For hele 8 af vores kolleger har været i Norge på slægtstræf og ikke returneret. Tværtimod har de kommet bort fra hinanden og svævende rundt på ulige kanter af landet. Hvis vi ikke får dem hjem, får vi ikke gjort klar til hygge, slik som det her, eller det her, eller det her. Tak og lov har de sendt os nogle fotos, men vi er desværre ikke kendt i Norge, så vi ved jo ikke, hvorhen det er taget. Men det ved måske du. Hvis du kan finde en af de 8, frister vi nemlig med en ret så dejlig findeløn. Er du dejlig reward? Nemlig at du og din familie får rejse hit med Color Line Superspeed. Ja, I får bo på Legoland Billund Resort. Legoland Billund Resort. Enten her på Hotel Legoland, Hotel Legoland. eller her i et af de 700 nye husene på LaLandia. Jeg gør det selv. På LaLandia, her kan I have det show. Woo! Yeah! Super duper. På LaLandia kan I også hygge jer i vores tropiske badeland. Desuden får I indgangspas til parken med attraktioner som det her og det her. Nogen kan bedst lide denne, andre denne, og rigtig mange denne. Men slet ikke den her, for den lugter med lort. Der er ladingen igen, så holder vi vores fingre krydset. Ja, den går vi jo strengt taget ikke. Ja, tak. Ja, værsgo. Men tillykke alligevel. Tillykke.